Når man besøger Warszawa, Krakow og Auschwitz-Birkenau i dag, kan man næsten høre skrigene og mærke fortidens rædsler. Bygningerne, rummene, genstandene, selve jorden, stenene, træerne, massegravene og asken har alt sammen været vidne til den mørkeste tid i menneskehedens nyere historie. Men flygtige øjeblikke af tapperhed og generøsitet minder os om, at vi besidder evnen til at udvise mod og medfølelse, selv under de mest rystende omstændigheder. Det bliver vakt til live af rabbiner Ben Melchers beretning om, hvad der skete i Danmark i oktober 1943, da han var barn. Jeg var bare en lille dreng. Jeg var 10 år gammel, da 2. verdenskrig brød ud i 1939. Da Nazi-Tysklands tropper gik ind i Danmark i april 1940, havde Danmark ikke mulighed for at kæmpe imod denne besættelse. Så den danske regering besluttede sig til at indgå en aftale med tyskerne. Den danske regering og den tyske besættelsesmagt indgik en aftale om samarbejde, som gjorde det muligt for det danske civile styre at fortsætte. Et af resultaterne af denne aftale var, at jøder i Danmark ikke blev udskilt fra resten af befolkningen. En af betingelserne for aftalen var, at Danmarks jødiske befolkning skulle opfattes på lige fod med landets øvrige indbyggere. At der ikke skulle være nogen særlige love vedrørende jøder. Og den betingelse gik tyskerne med til. Der blev fortsat afholdt gudstjenester i synagogen. Vi fik at vide, at vi skulle holde lav profil. Vi skulle ikke gøre opmærksom på os selv. Men denne fred skulle ikke vare ved. I efteråret 1943 brød aftalen mellem den danske regering og tyskerne sammen. Det betød, at tyskerne nu kunne gøre det samme med de danske jøder, som de havde gjort med jøder i alle de andre europæiske lande, som de havde besat. De spildte ikke tiden. Gestapo, det tyske politi, blev forstærket i København, og planen var at anholde os og deportere os til en af koncentrationslejrene. Der var en del af tyskerne i Danmark, som var imod aktionen. En af disse tyskere gik til de danske politikere og afslørede detaljer om hele retssagen, som skulle finde sted natten efter Rosh Hashanah, det jødiske nytår, hvor man gik ud fra, at jøderne ville være hjemme. Pludselig har de danske jøder noget, som kun få andre jøder i Europa har. Tid. 48 timer. Men hvordan skal de bruges? Min far var rabbiner, og han var en af de ledende personer, som modtog advarslen. Jeg kan huske den tirsdag aften, da en sekretær kom hjem til os, og vi fik overbragt de meget for uroligende nyheder. Det var bestemt ikke et lykkeligt øjeblik. Det er helt sikkert. I 1943 var det et problem at få givet beskeden videre. Tyskerne indførte udgangsforbud, og det gjorde, at man ikke kunne bevæge sig omkring om aftenen og om natten. I virkeligheden var det eneste, vi havde til rådighed, telefonen. Men selv der var vi bange for, at tyskerne lyttede med. Onsdag morgen var der en særlig gudstjeneste i synagogen. Det var morgen før nytår, og der var flere mennesker, end der ville have været på almindelige hverdage. Min far var nødt til at afbryde den meget lange gudstjeneste og fortælle de fremmødte, at de måtte stoppe gudstjenesten. Min fars besked var kort og tydelig. For det første, vær ikke hjemme fredag nat. For det andet,
give beskeden videre. Og de tilstedeværende ca. 80 mennesker, der var i synagogen, gik ud og begyndte at lade snebolden rulle. Jeg var en dreng på 14 år og havde svært ved at forstå, hvorfor alt dette her skete. Jeg vidste ikke, hvad det ville sige at gå under jorden. Hvad det ville sige at lukke døren bag sig og ikke vide, hvornår man ville komme tilbage. Det gjorde et voldsomt indtryk på mit meget unge hjerte. Nærmest fra den ene dag til den anden måtte 7.000 danske jøder forlade deres hjem og forsvinde ind i det omgivende samfund. Der var intet forberedt. Hvordan skjuler man sig? Hvordan forsvinder man uden at falde i hænderne på tyskerne? Der opstod en ægte græsrodsbevægelse. Alle kendte nogle ikke-jøder, som de kunne kontakte og som de kunne stole på. De danske familier, som skjulte deres jødiske naboer, løb en kolossal stor risiko. Det er vigtigt at huske på, at hvis man hjalp en jøde med at holde sig skjult eller med at flygte, kunne man risikere at blive skudt på stedet af tyskerne. Den løsning, mine forældre endte med at vælge, var at tage til en præst, som boede omkring 90 km fra København. Min far havde kun mødt ham en enkelt gang, da far havde været gæstetaler på hans skole. Vi mente, at en præst måtte kende sin menighed, så han kunne anbringe os hver især hos forskellige familier. Men præsten insisterede på, at vi alle 6 skulle bo hos ham. Man skal huske på, at denne præst, Hans Kildeby, var en totalt fremmed mand. Han åbnede sit hjem for os, og måden han gjorde det på, var helt enestående. Han inviterede os til at bo hos ham, til krigen var slut, men det var ikke realistisk. Med jøder i tusindvis, der skjulte sig rundt omkring i Danmark, blev det svært at holde hemmeligt, og alle var i fare. Der var forrædere. Man kunne aldrig være sikker på, om den person, man talte med, ville afsløre det, man havde fortalt. I Gilleleje havde de været nødt til at lade over 80 mennesker overnatte i en kirke, men det blev afsløret, at der var så mange jøder i kirken. Det var en dansk kvinde, der havde givet Gestapo oplysningen. Og tyskerne lavede en razzia, hvor de anholdt alle jøderne. De blev deporteret til Theresienstadt. For jøderne i skjul blev det efterhånden mere og mere umuligt at forblive i Danmark. Pastor Kildebys tilbud om, at vi måtte blive, var en alt for stor risiko for ham. Så vi måtte træffe en anden beslutning. Det vil sige, at mine forældre måtte træffe en anden beslutning. Og det var, at vi måtte tage videre. Der fandtes dog én mulighed. Et land ikke så langt fra, hvor jøder måske kunne være i sikkerhed. Danmark ligger ikke langt fra Sverige. Og Sverige var stadigvæk et neutralt land. Faktisk havde Sverige inviteret os, så bare vi kunne krydse det vand, der skilte de 2 lande, ville vi nå i sikkerhed. På grund af katastrofen i Gilleleje tog vi sydpå, hvor der er meget længere vej til Sverige. Her blev vi modtaget af en biskop og hans hustru. De havde over 60 jøder boende i huset og udsatte sig selv for meget stor fare. Men de var meget modige mennesker. Efter det korte ophold hos biskoppen skulle familien påbegynde den farefulde overfart til søs. Ved aftentid kom de lokale taxaer og hentede os for at køre os til kysten, hvor fiskerbådene ventede. Det var naturligvis ikke nogen behagelig indkvartering. Vi lå faktisk der, hvor der normalt ligger sild og torsk og andre fisk på bunden af kutteren. Østersøen er ikke Øresund, så det var helt naturligt, vil jeg mene, at nogle af flygtningene blev søsyge. Tiden føltes uendelig lang. Jeg bad faktisk til, at vi skulle komme hurtigere frem end de 7-8 timer, der var afsat til turen.
Jeg talte aldrig med mine forældre om det, men det må have været forfærdeligt for dem. De havde ansvaret for 4 børn. Efter 7,5 timer kom vi faktisk til land. Der var et fyr, der lyste hen over vandet, men fiskeren ville ikke tage ind, for han var bange for, at svenskerne ville tage hans båd. Så vi skulle vente, til det blev lyst. Men da det så blev lyst, så var det på den forkerte side. Hvad betyder nu det, at det blev lyst fra den forkerte side? Jo, vi vidste, at Sverige lå øst for Danmark, og at solen plejede at stå op i øst. Altså skulle det blive lyst der, hvor landet lå. Men det lys, der kom fra den anden side. Og vi kunne slutte, at vi ikke lå ved Sverige, men faktisk ved Gedserfyr. Og fiskeren, ja, han kunne altså ikke navigere. Han havde sejlet i ring og var endt mere eller mindre der, hvor han kom fra. Han var ikke en forræder. Han var selv bange. Med kun ganske lidt brændstof og uden mørkets beskyttelse, stævner gruppen nu ud mod havet igen. Nu sejlede vi faktisk i retning af solen. Vi havde jo allerede været ude og sejle i lang tid, så vi havde brugt en hel del af vores brændstof. Det kunne meget let være endt på bunden af Østersøen. Men som timerne gik, sejlede kutteren videre, uden at blive opbragt. Og pludselig så de noget i horisonten, som de aldrig skulle glemme igen. I det lille svenske fiskerleje Lilla Beddinge var der en lille dreng, Per Arne Persson, der den dag, den 9. oktober 1943, fyldte 6 år. Han havde fået en bold i fødselsdagsgave og legede med den på stranden. Han fik øje på en lille båd langt ude på havet, og det var en sensation, som han måtte ind og fortælle sin far om. Faren og en anden fisker sejlede ud til os og bød os velkommen til Sverige. Det var et af de lykkeligste øjeblikke i mit lange liv. Og jeg har bevaret kontakten til familien Persson. Den 6-årige dreng lever ikke mere, men han nåede at fylde 80 år, og jeg besøgte ham mange gange. Han levede hele sit liv i det samme hus, som vi blev modtaget i dengang. I alt nåede over 7.000 danske jøder i sikkerhed i Sverige. Sverige behandlede de danske flygtninge godt, og vi organiserede os og etablerede blandt andet en dansk skole i Lund. Og jeg fortsatte faktisk min skolegang ret så uforstyrret. Men det er klart, at længslen efter at komme hjem igen var umådeligt stor. Når man kommer til et andet land som flygtning, er man ingenting. Hele ens baggrund er væk. Man kan have nok så stor en uddannelse, det er lige meget. Man er flygtning, og derfor er man ikke nogen. Jeg føler solidaritet med flygtninge, fordi jeg selv har været igennem hele processen. Danmark blev befriet den 5. maj 1945. Nu kunne flygtningene langt om længe vende hjem. Mange af de jøder i Danmark, der var blevet fanget og sendt til lejrene, vendte også tilbage og blev budt velkommen hjem til deres land. Af og til har man drømme, og under sjældne omstændigheder går disse drømme i opfyldelse. Ikke alene vendte vi hjem til Danmark, men vores familie kom også tilbage til vores eget hjem og til vores ejendele. Det er ikke til at beskrive de følelser, man bliver opfyldt af på det tidspunkt. Mange millioner af stemmer forstummede i 1940'erne som følge af had og ødelæggelse. Nogle blev reddet takket være en handlekraft, der udsprang af medfølelse og mod. I dag, hvor nye generationer vokser op, er det vores opgave at sørge for, at disse stemmer bliver ved med at lyde. Fra redningsaktionen i 1943
til hjemkomsten i 45 fra Sverige og fra koncentrationslejrene, beskyttede danskerne deres udsatte landsmænd. Takket være deres tapperhed har vi stemmer i stilheden. Der var en gang, at jeg mente, at man ikke behøvede at fortælle den historie længere. Der var ikke nogen grund til at gentage den. Men jeg har indset, at det er vigtigt at holde historien i live. Danskernes beslutning om at være solidariske med deres jødiske medborgere reddede det store flertal af de danske jøder. Det var en rigtig græsrodsbevægelse. Den blev ikke styret af nogen. Næsten alle var på en eller anden måde involveret i den, og vi er taknemmelige over for de mennesker, der hjalp os og satte deres liv på spil. Jeg tror, moralen er, at man skal følge sin samvittighed. Hvis du føler, at der er noget, der skal gøres, skal du ikke sige, at det må andre klare. Du skal gøre det selv. Du skal gøre forskellen.